Han havde alt penge kan købe. Helt til han på den andre side af glasset ser en tynd, skitten jente, som holder hardt rundt en liten metalboks og stirrer på tallerkenen hans, som om den var et mirakel. Vægteren beder hende gå, men noget inde i ham brister. Når hun sætter sig ved bordet hans og siger, kan jeg spise sammen med dig, papa? Er det ikke bare restauranten, som stopper? Hele livet hans standser op. Og nå, hvad vejer tyngst? Rygtet til en millionær eller sulten til et barn, som kanskje bærer etternavnet hans? Før du hører denne gribende historien, abonner på kanalen Hvor og få hver dag historier, som varmer hjertet. Skriv i kommentarfeltet, hvad du likte bedst, giv videoen en tommel op og hjælp os at få kanalen til at vokse. Lyset fra fjorden lader se fladt over glasfacaderne i Aker Brygge, og Henrik Hauge sat alene ved bordet sit med en følelse af tomhed, han ikke vidste, hvordan han skulle navngive. Telefonen lå ved siden af tallerkenen, skærmen slukket, men han ventede fortsat på den vibrationen, som skulle fortælle ham, at noget vigtigt krævede hans opmærksomhed. Noget, som altid kom. Aftalen for kvælden var blidt aflyst, og servitøren havde allerede bragt maten, han bestilte ud af vane mere end af sult. Restauranten var halvfuld med par, som lå lavt, stemmer som smalt sammen i en myg summing, han ikke hørte til i. Han stak gaffelen i laksen foran se, men lugten af citron og dill mindede ham om noget, han ikke ville huske. En kitchenette på Grünerløkka for mange år siden. En kvinde, som kogte pasta med det, hun havde. Anniken. Navnet kom altid med en følelse af kalde hænder, som om han holdt dem og slap for tidligt. Ansigtet hendes i motlys fra et vindue, som så ud mod en mørk bakgård. Øjnene, som spurgte uden ord, om han ville blive. Svaret hans, som kom for raskt, for kaldt. Han tydde uden at smage. Gatene udenfor flommede over af mennesker på vej hjem, og han tænkte, at ingen af dem vidste, hvem han var. Ingen af dem ville læst kontrakterne hans, set balancerne, forstået, hvad Hauge-gruppen betydde for byens skyline. Det var en mærkelig lettelse i det, at være usynlig for en liten stund. Men lettelsen var det ikke. Den kom aldrig til at vare. Telefonen blinkede op med en melding fra Camilla. 3 ord. Ring mig. Vigtig. Han så på ordene og følte ingenting. Ikke engang irritation. Bare en flat likegyldighed, som havde begyndt at fylde alle tomrummene i livet hans. Gennem glasset så han hende. En liten skikkelse pressede ansigtet mod ruten, hænderne flagret mod glasset som 2 hvide skygger. Hun var kanskje 8 år, knapt det, med hår, som hang i flater over skuldrene, og en jakke, som var alt for stor. Øjnene hendes fæstede, se på tallerkenen foran ham, og han så sulten umiddelbart. Det var ikke et blik, som bag om noget. Det var et blik, som allerede havde sluttet at vente. Et blik, som havde lært, at verden ikke gav bare tok. Servitørens stemme kom fra siden, skarp og lav. Vi skal ikke have dette her. Ikke i dag. Geranten Larsen, en mand med tynd hals og stramme skuldre, som altid bar dresse, som var lidt for trange, gik raskt mod indgangen. Henrik så jenta forsvinde fra glasset. Han vendte se mod tallerkenen igen, men hjertet bankede raskere end det burde. Det var bare en jente. Oslo var fuldt af dem. Barn, som levede i skyggene af de samme bygningerne, han ejede, som sov under de samme takkene, han havde signet papir for. Så hørte han døren gå op, og Larsens stemme steg. Ud, nå, jeg ringer politiet. Henrik snudede se. Jenta stod inde, kroppens ben som en streng, og Larsen havde hånden på skulderen hendes. Hun kastede et blik mod Henrik. Et eneste blik, og noget i det fik magen hans til ås nu se. Så sagde hun det. Stemmen var skælvende, men klar, og ordene fyldte rummet som et ekko, han aldrig ville blive kvidt. Kan jeg spise med dig, papa? Stilheden, som fulgte, var værre end lyden af glas, som knuste mod gulvet. Et par ved vinduesbordet lå nervøst. En kvinde tog op telefonen og begyndte at filme. Henrik følte luften trække sig sammen rundt ham, som om rummet pludselig var blidt mindre. Ordet papa traf ham som en kugle, han ikke vidste var affyret. Han følte kulden fra det gamle vinduet i kitchenetten, følelsen af Annikens hånd, som trak sig tilbage, da han sagde, han ikke kunne blive. Fingrene hendes som skalv. Øjnene hendes, som var fulde af tårer, hun ikke ville lade ham se. Larsen prøvede at dreje jenta mod døren, stemmen hans høj og panisk. Dette er helt uacceptabelt. Undskyld, herr Hauge. Dette skal absolut ikke ske igen. Jeg ringer politiet umiddelbart. Slip hende. Henriks stemme kom, før han tænkte, før han havde tid til at vurdere konsekvenserne. Servitøren stansede midt i en bevægelse.
Larsen så på ham med øjne, som flakkede mellem usikkerhed og ren rædsel. Henrik rejste sig sagte. Bejna føltes, som de bar mere vægt, end de nogen gang havde gjort. Han gik mod Jenta, og hun trak sig instinktivt tilbage, kroppen stiv som en streng, men stoppede da øjnene deres mødtes. Det var noget i blikket hendes, som holdt ham fast, en lighed han ikke kunne benægte. Slip hende, gentog han, lavere nå, men med en autoritet, som ikke lot sig diskutere. Larsen lot armen falde, som om den havde blidt brændt. Jenta stod midt på gulvet, red og trodsig på samme tid, hakken løftet selv om hele kroppen skalv. Henrik prøvede at finde noget kendt i ansigtet hendes. Øjnene, formen på kindet. Måden læberne pressede sig sammen, når hun var nervøs. Det var der. En skygge af nogen, han havde forladt, nogen han havde prøvet at glemme. Kom, sagde han og pegte på stolen over for sin egen. Sit. Hun så på ham længe, før hun bevægede sig, som om hun vurderede, om dette var en fælde, om han ville kaste hende ud, så snart hun satte sig. Men sulten var stærkere end frygten. Hun gik sagte som et dyr, som nærmer sig mat det ikke helt stoler på, og satte sig på kanten af stolen. Henrik vendte sig mod Larsen, stemmen hardt som stål. Giv hende det, hun vil have. Varm mat, vand, dessert, alt. Og hvis du kaster ud en person til uden min eksplicite tilladelse, mister du alle kontrakterne med Hauge-gruppen. Har du forstået? Larsens ansigt blæknede. Han nikkede raskt, og skyndte sig mod køkkenet. Henrik satte sig igen, men hjertet hamrede så hardt mod brystbeinet, at han var red Jenta kunne høre det. Han så på hende, som ikke så på ham, bare på tallerkenen, som blev sat foran hende af en servitør med skælvende hænder. Laksen dampede fortsat. Hun spiste, som om hvert bid kunne være det sidste, som om nogen hvert sekund kunne rive tallerkenen bort fra hende. Hvad hedder du? Spurgte han etter en lang stund. Stemmen hans føltes fremmed i munden, som om han havde glemt, hvordan man snakkede til barn, eller kanskje aldrig havde lært det. Hun tydde færdig, før hun svarte. Iselin. Hun sagde det uden at se op, blikket fortsat festet til maten. Hvorfor kaldte du mig pappa? Han måtte spørge, selv om han frygtede svaret. Hun stansede gaflen midt i luften. Øjnene hendes, store og brune som høstløv, traf hans med en intensitet, han ikke var forberedt på. Fordi du er det. Ordene var enkle, men vægten af dem var enorm. Henrik ville sige noget mod sig, spørge, hvordan hun kunne være så sikker, men stemmen kom ikke. Struben føltes tæt, som om alle ordene, han nogen gang havde sagt, havde håbet sig op der og blokeret vejen for nye. I stedet så han på hende, den slidte jakken med hul i ærmene, hindene, som var for små til at holde gaflen ordentlig, neglene fulde af skidt, håret, som var flettet, men som trængte vask. Maten forsvandt raskt fra tallerkenen, og Iselin drak vandet i store, grådige slurker, som om hun frygtede, nogen skulle tage glasset fra hende. Henrik satte tavs, hånden rundt vinglasset, han ikke havde rørt på en time, og stirrede på et punkt på væggen bak hende. En liten spræk i puslen, som han aldrig havde lagt mærke til før, men som nå føltes som den vigtigste tingen i rummet. Alt omkring ham føltes pludselig fejl. De pæne lysene, som kastede gyldne skygger over hvidte duker, lugten af dyre viner og eksklusive retter, summen af mennesker, som aldrig havde måttet bekymre sig for, hvor næste måltid kom fra. Hvor bor du nå? Spurgte han til slut, stemmen lav, næsten et hvisker. Iselin tørkede munden med håndbakken, en automatisk bevægelse, som fortalte ham, at hun sjældent havde servietter. Forskellige steder, med Jonas og de andre. Nogle gange ved centralstationen, når det er for kaldt ute, nogle gange i et gammelt hus i Grønland, som ingen bryr sig om længere. Ordene kom roligt, som om hun fortalte om et helt vanligt liv. Henrik følte en vægt lægge sig i magen, tung som en sten. Hvem er Jonas? Hun så op på ham for første gang, siden hun begyndte at spise. En kammerat, han er 10. Han passer på os. Os. Det var flere barn, som levede slik. Henrik skønte, at hun levede i en verden, han aldrig ville forstå, en verden, han havde bygget skyskrabere op på, uden at se, hvem som levede under dem. Han havde signet kontrakter for bygninger, som kastede skygger over gatene, der hun sov. Hvordan ved du, at jeg er faren din? Han måtte spørge, selv om han allerede frygtede svaret, allerede følte det i kroppen. Iselin greb i jakkelommen og tog frem en liten metalboks, slidt og bulket, dækket med ribber. Hun åbnede den forsigtigt, som om den indeholdt noget hellig, og tog ud et fotografi brættet i firkanter, som havde blivet åbnet og lukket 1000 gange. Hun lagde det på bordet mellem dem,
skjøv det mod ham med fingertupperne. Henrik tog det med skælvende fingre. Det var ham. Yngre, smilende, med armen rundt Anniken. De stod uden for en café på Grünerløkka, den samme de plejede at gå til at være søndag morgen, før alt forandrede se. Han huskede dagen fotografiet blev taget. Det var sommeren, før hun fortalte, at hun var gravid. Alt var enkelt da. Alt var muligt. De havde planer. Små, urealistiske planer om en lejlighed med plads til 2, kanskje 3. Men da virkeligheden kom, løb han. Mamma sagde, at du hed Henrik Hauge, sagde Iselin, stemmen hendes flat og saklig, som om hun bare læste fra et dokument. Hun sagde, at du valgte noget andet, men at jeg skulle finde dig en dag, hvis jeg trængte det. Så jeg så dig i avisen, og på plakater overalt i byen. Hun pegte ud gennem vinduet mod en stor reklametavle med logoet til Hauge-gruppen, som lyste mod nathimmelen med store, hvide bogstaver. Henrik følte kvalme stige i halsen. Alle de plakaterne, alle de ansigterne hans på forsiderne, markedsføringen af et liv, han havde bygget på fejhed. Henrik lagde ned fotografiet på bordet mellem dem. Hænderne hans ristet, og han lagde dem raskt i fanget, for at hun ikke skulle se, hvor red han egentlig var. Jeg beklager han, sagde han, men ordene føltes tomme allerede, da de forlod munden hans. Jeg skulle aldrig have. Du behøver ikke sige undskyld, afbrød hun ham raskt, med en ro, som var for uroligende for en så liten jente. Jeg vil bare, at du ved, at jeg findes, at jeg er her, at jeg er ægte. De ordene traf ham hardere end noget andet, hun kunne have sagt. Hun krævede ikke noget. Ikke penge, ikke et hjem, ikke engang en undskyldning. Bare anerkendelse af, at hun var virkelig, at hun havde ret til at eksistere i hans verden. Henrik ville sige noget mere, noget som betydede noget, men før han fik åbnet munden, kom servitøren tilbage med dessert. Chokoladekage med friske bær. Iselin så på den med øjne så store, at Henrik kendte brystet stramme sig. Henrik betalte regningen, lagde på et generøst drikkepenger, som føltes som et patetisk forsøg på at gøre op for noget, som ikke kunne gøres op for, og gav Iselin en sammenrullet bunt med sedler. Mere penge, end hun nogen gang havde set på en gang. Michael, chaufføren min, kan køre dig til et trygt sted. Et sted, der de kan hjælpe dig. Giv dig et ordentligt sted at sove mat hver dag, kanskje skole, hvis du vil. Hun tog pengene, men så på ham med et blik, han ikke klarte at tolke helt. Kanskje skepsis. Kanskje et lille, skørt håb, hun ikke torde slippe helt ud. Lover du, at det er trygt, at de ikke bare låser mig inde? Jeg lover, sagde han, og i det øjeblikket mente han det virkelig. Han ringte Michael, og efter nogle minutter stoppede den svarte bilen uden for restauranten. Iselin fulgte ham ud i kulden, jakken trukket tæt rundt kroppen. Michael åbnede bagdøren, og hun klatrede ind. Henrik bødede se ned mod vinduet. Jeg kommer og tjekker, at alt er greit i morgen, sagde han. Jeg svigter dig ikke igen. Hun nikkede, men sagde ingenting. Bilen kørte af gårde, baklysene forsvandt ned gaden, og Henrik stod igen alene på kaja med vinden fra fjorden, som skar gennem dressjakkens. Han tog op telefonen og så på videoen, som allerede havde begyndt at sprede sig. Nogen havde filmet hele scenen. Jentas spørgsmål, hans svar, alt. Henrik gik hjem til sin lejlighed højt oppe i et af de flotteste byggene i Aker Brygge. Udsigten var spektakulær, men han så den ikke. Han satte ved vinduet hele natten med fotografiet af Anniken og se selv i hånden og gråt for første gang på mange, mange år. Telefonen ringte ved daggry, netop da de første lysstrålene lagde se over fjorden og gjorde vandet sølvskinnende. Henrik havde ikke sovet. Øjnene var rødkantet og hovne, kroppen stiv, som om han havde ligget på beton. Camilla, han tog modvillig. Har du set det? Stemmen hendes var skarp som knivblader. Alle snakker om dig, Henrik, det er overalt. Instagram, Facebook, hvert eneste netsted. Millioner af visninger. Henrik satte se op, kroppen protesterede. Hvad snakker du om? Men han vidste allerede. Videoen. En video dig og den jenta. Kan jeg spise med dig, pappa? Folk deler det, kommenterer, spekulerer, lager teorier. Henrik, de siger, at du har en hemmelig datter, du har forsømt i årevis. Dette ødelægger alt, vi har bygget sammen. Henrik greb telefonen hardere, knokkene blæknede. Han gik til vinduet og så ned på byen, som begyndte at vågne, på mennesker, som ikke vidste, at han eksisterede, som ikke brydede sig om skandalerne hans. Alt han havde bygget, kontrollen, facaden, respekten, magten, føltes pludselig skør som is over en vårelv. Jeg kommer dit, sagde Camilla bråt.
Vi må fikse dette, før det bliver værre, før investorerne begynder at stille spørgsmål. Hun lagde på, før han rak at protestere. Henrik kastede telefonen på sofaen og lagde ansigtet i hænderne, lukkede øjnene hardt. Han hørte stemmen til Iselin i hovedet som en mantra. Kan jeg spise med dig, papa? Og vidste, at alt havde forandret sig fundamentalt. Det var ikke længere et privat øjeblik mellem to mennesker. Det var offentligt. Det var uundgåeligt. Det var sandheden, som endelig havde kommet frem i lyset. Inden lunch var videoen blivet spillet millioner af gange på norske og internationale platformer. Nogen kaldte Henrik en hel, som viste medfølelse midt i al rigdommen. Andre kaldte ham en hykler, som bare gjorde det for showet. Kommentarfeltene flommede over med spekulationer om, hvem moren var, om barnet virkelig var hans, om hele hændelsen var iscenesat for PR. Teorier vokste som ugræs. Hauge-gruppens kommunikationsteam ringte i panik. Stemmer skalv i telefonrøret. Investorer sendte bekymrede e-poster med linjer som vi må diskutere, og dette påvirker mærkevaren. Rasmus, hans gamle forretningspartner og ven fra opstartsdagene, bag om et krisemøde umiddelbart. Henrik så på alt dette fra en afstand, som om det skete med en helt anden person, nogen han engang havde kendt, men ikke længere genkendte. Men det gjorde det ikke. Det skete med ham og med Iselin. To mennesker fanget i et øjeblik, som ingen af dem havde bedt om. Camilla ankom ved middag, klædt i en hvid bluse og svarte bukser, ansigtet perfekt sminket, men øjnene harde som flint. Vi må få kontrol over denne historie nu, sagde hun uden at hilse, uden at tage af se kåben. Du må gå ud med en udtalelse. Sig, at du hjalp en jente i nød. Ingenting mere. Ingen spekulationer om farskab. Ingenting personligt. Om hvis hun er min datter. Henrik så ret på hende. Camilla stansede midt i en bevægelse. Hun stirrede på ham, som om han havde slået hende ret i ansigtet. Er hun det? Camillas stemme var lav, farlig lav, som isen, som knakker, før den brister. Er hun din datter, Henrik? Han så ned på henden sine, de samme hindene, som havde siner tusindvis af kontrakter, som havde bygget et imperium, men som havde svigtet, når det vigtigste krævede handling. Jeg ved ikke, sagde han ærligt, men det er muligt. Jeg forlod nogen for mange år siden. Nogen, som var gravid. Stilheden, som fulgte, var tyngre end noget, han havde kendt før. Camillas ansigt stivnede, musklerne rundt munden strammede sig. Så du vidste hele tiden? Du vidste, at du kanskje havde et barn derude, og du sagde aldrig noget til mig? Stemmen steg med hvert ord. Ikke engang før brylluppet. Ikke engang, mens vi planlagde fremtiden vor sammen. Henrik ristede på hovedet. Jeg vidste ikke, at barnet fandtes. Jeg vidste bare, at jeg forlod nogen. At jeg var en fejging. At jeg valgte penge og karriere over ansvar. Camilla lå, men det var ikke latter. Det var noget kaldere. Noget, som kom fra et sted, der kærlighed havde blivet til noget andet. Du ødelægger alt, Henrik. Brylluppet, karrieren din, mig. Alt, jeg har jobbet for. Hun pegte på sig selv med en finger som dirret. Jeg kom fra ingenting. Et lille hus i Grårydalen, med en mor, som jobbede sig halvt ihjel for at holde os over vand. Jeg kæmpede mig op til dette livet, og nå dette. En gatejente, som påstår at være din datter. Alle kommer til at tro, at jeg vidste. At jeg hjalp dig at gemme hende. Henrik så på kvinden, han skulle have giftet sig med, og indså, at han ikke kendte hende. Eller kanskje havde han altid vidst, men valgt at se bort fra det. Hvis du går videre med dette, sagde Camilla, stemmen iskald nå kontrolleret. Hvis du anerkender hende offentligt, hvis du lader denne historien fortsætte, er vi færdige. Jeg vil ikke være en del af dette cirkuset. Jeg vil ikke blive moren, som stiller op på fotoshoot med din uægte datter for at redde ansigtet dit. Henrik nikkede sagte, følelsen af noget, som knak inde i ham, men ikke på en smertefuld måde. Mere som en lettelse. Der er vi færdige, sagde han stille. Camilla stirrede på ham i det, som føltes som en evighed. Så snudede hun sig bråt, tog væsken sin og gik mod døren. Høje hæler mod parket, lyden af et liv som brast. Døren smalt igen, og ekkoet lade se over lejligheden som et sidste punktum. Henrik stod alene midt i stuen, omgivet af møbler, som kostede mere end en årsindtægt for de fleste, af kunst, som ikke betydede noget, af et liv, som pludselig føltes helt tomt. Han gik til vinduet og så ud på byen. Et sted derude var Iselin. Kanskje sov hun trygt. Kanskje havde hun rømt igen. Han måtte finde ud af det. Han måtte vide. Han ringte Michael,
men telefonen gik til voicemail. Han ringte tilbuddet der, han havde sendt hende. En kvinde svarede, stemmen slitten. Iselin, ja, hun var her, men hun stak af efter 10 minutter, sagde hun måtte tilbage til Jonas. Henrik følte panikken stige, en følelse han sjældent oplevede, en følelse han ikke havde kendt siden han var ung og red. Hvor gik hun hen? Vi ved ikke. Hun bare forsvandt ud døren. Vi prøvede at følge efter, men hun er rask og kender gatene bedre end vi gør. Henrik lagde på og greb jakken. Han kunne ikke sige det her. Han måtte finde hende. Han kunne ikke svigte hende igen. Rasmus ringte, men Henrik ignorerede samtalen. Han tog ikke hejsen ned, men trappene beina bar ham raskere, end han troede muligt. Ude på gaten var luften kald, vinden fra fjorden skar gennem klærne, men han mærkede det knapt. Han vidste ikke, hvor han skulle lede, men noget i ham sagde, at han måtte prøve. Grønland. Hun havde nævnt Grønland. Et gammelt hus. Han tog en taxi til området, og da han steg ud, føltes det som at entre en anden verden. Bygninger med facader som flassede, vinduer tættet med pap og tabe, mennesker som stod i hjørner med blik, som så ret gennem ham. Han gik gennem gatene med fotografiet af Iselin på telefonen sin, viste det til folk, som satt på bænker, som stod uden for gatekøkken. De fleste ristede på hovedet. En ældre mand pekte mod en blok længere ned. Kanskje der, så han. Barn bor der nogle ganger. Henrik gik dit. Døren til bygningen var halvåben, hængsler rust gennem, og lugten af fugt og forfald traf ham, da han gik ind. Gulvet knirkede under skoene hans. Fine italienske sko, som aldrig havde gått på slike gulv før. Hallo? Stemmen hans ekko i det tomme rummet. Stille. Så. Et lille sus fra øverste etage. Henrik fulgte lyden op en smal trap, der malingen flassede af væggene som tørre blader. I andre etage, bag en halvåben dør, så han dem. 5 barn. Iselin satte i hjørnet med bena trukket op under haka. Jonas, en gut på kanskje 10 år med øjne, som var for gamle for ansigtet, stod foran hende som en beskytter, en vogter. De andre, 2 jenter og en gut, stirrede på Henrik med en blanding af frygt og fjendtlighed. Du kom, sagde Iselin. Stemmen var flat, uden glæde, uden forventning. Jeg kom, sagde Henrik. Han gik ikke nærmere, ikke endnu. Jeg vil snakke med dig, hvis du vil. Jonas så på Iselin øjnene hans fuldt af spørgsmål. Du trænger ikke gå med ham, sagde han lavt. Han er en fremmed. Jeg ved, sagde Iselin, men jeg vil høre, hvad han har at sige. Hun rejste sig sagte, børstede støv af bukserne. Jonas trak sig til side modvillig, men kroppen hans var fortsat spændt, klar til at forsvare hende, hvis det trængtes. Henrik og Iselin gik ned trappen sammen uden at sige noget, ud i regnet, som nå faldt tyngre, som pisket mod ansigtene deres. Henrik fandt en liten park i nærheden, våt og tom, bænker, skinte og vand. De satte sig under et træ, som ikke gav mye ly. Iselin holdt metalboksen i hænderne, knyttede dem rundt den, som om det var det eneste ankeret, hun havde til noget, som var ægte. Jeg har tænkt på dig hver dag siden den kvelden, sagde Henrik, og ordene kom lettere, end han havde troet. Jeg burde aldrig have ladt dig gå. Jeg skulle have kørt dig selv, fulgt dig ind, forsikret mig om, at du var tryg. Iselin så på ham med et blik, som var vanskeligt at tolke. Jeg stak af, sagde hun enkelt. Det var mit valg, ikke dit. Men jeg skulle have gjort det tryggere, insisterede Henrik. Jeg skulle have forsikret dig om, at du ikke kom til at blive tvunget ind i noget, du ikke ville. Jeg skulle have været der. Han snudede sig mod hende, mødte blikket hendes for første gang uden at se bort. Regnet rent ned ansigtet hans, blandet se med noget varmere. Jeg vil, at du skal vide, at jeg ikke prøver at fikse dette med penge. Ikke denne gangen. Ikke som jeg gjorde med moren din. Iselin satte stille, hænderne rundt boksen. Hvad prøver du at fikse det med da? Henrik pustede dybt, lukkede øjnene et øjeblik. Regnet pisket mod ansigtet hans, kaldt som alle de årene, han havde været fej. Med tiden min, med livet mit. Jeg vil være faren din, Iselin, ikke bare på papir, ikke bare med penge, på ordentlig. Iselin så på ham, og for første gang så han noget andet end frygt i blikket hendes. Noget skørt, noget som kunne være håb, men som ikke turde vokse fuldt ud endnu. Hvorfor nøje, spurgte hun, og hvorfor ikke før? Spørgsmålet traf ham hardt, men han havde fortjent det. Fordi jeg skønner nå, hvad jeg mistede, da jeg forlod moren din. Jeg skønner, hvad fejhed koster. Og jeg vil ikke miste dig også. Jeg vil ikke, at du skal vokse op og tænke, at ingen ville have dig. For det er ikke sandt. Jeg vil have dig. De satte i stilhed en stund. Regnet trummende mod bakken, mod træerne, mod betongen rundt dem.
En politibil kørte forbi på gaten nedenfor, sagte, men stansede ikke. Henrik kendte kulden begynde at trænge gennem jakken, ind i bena, men han flyttede se ikke. Han ville ikke flytte se, før hun gjorde det. Hvis jeg siger ja, sagde Iselin til slut, stemmen forsigtig som en hånd, som berører noget skarpt. Hvad sker med Jonas og de andre? Henrik så på hende. Dette barnet, som havde levet på gaten, som havde set mere sorg end nogen 8-åring nogen gang burde se, tænkte først på andre. Hvad vil du at skal ske? Spurgte han tilbage. Jeg vil, at de får hjælp også. Ikke bare jeg. Hvis du kan hjælpe mig, kan du hjælpe dem. De fortjener det mere end mig. Jonas har reddet livet mit flere ganger. Ordene blev hængende mellem dem. Henrik nikkede sagte. Der gør vi det. Vi hjælper dem alle sammen. Det lover jeg dig. Iselin så på ham længe, vurderede ham, og Henrik holdt pusten. Så sagte, at han næsten ikke så det, nikkede hun. Bare en liten bevægelse, men den betød alt. Greit, sagde hun. Der prøver vi. Mødet med barneværnet var værre end nogen forretningsforhandling Henrik nogen gang havde gennemført i sit lange liv. 2 kvinder sat på den andre siden af et slidt bord i et kontor, som lugtede af kald kaffe og udmattelse. De var neutrale, men vurderende, med tykke mapper foran sig, som indeholdt livet hans reduceret til fejl og forsømmelser, til valg, som ikke kunne gøres om. De spurgte om, hvorfor han havde forladt Anniken, hvorfor han aldrig kom tilbage, hvorfor han troede, han kunne være far nå etter så mange tabte år. Jeg har ingen gode svar, sagde Henrik, og for første gang i mange år føltes ærlighed lettere end løgn. Hænderne hans hvilte på bordet åbne tomme, ingenting at gemme sig bak. Jeg var red. Jeg tænkte, at karrieren var det eneste, som betydde noget. At succes ville give mig alt, jeg trængte. Jeg tog fejl. Så grusomt fejl, at jeg ikke ved, hvordan jeg skal gøre det godt igen. Men jeg må prøve. En af kvinderne, den yngste med briller og et strengt ansigt, lente sig frem. Hvad har forandret sig, herr Hauge? Hvorfor nå? Henrik så på dem begge. Jeg har mødt datteren min. Jeg har set, hvad min fejhed kostede. Og jeg indser, at alt jeg har bygget, alle bygningene, alle pengene, al respekten, ikke betyder noget, hvis jeg mister hende. Ikke igen. Aldrig igen. Hvad med jentens stabilitet? Sagde den andre kvinden ældre, med gråt hår og øjne, som havde set for mye sorg. Hun har levet på gaten. Hun stoler på et netværk af barn, som hun kender, som er hendes virkelige familie. At flytte hende ind i et luksuriøst hjem kan være traumatisk. Hun kan føle sig fremmedgjort, isoleret, fanget. Henrik nikkede. Han havde tænkt på dette, lå vågen om natten og tænkt på akkurat dette. Jeg ved, derfor vil jeg ikke gøre det bråt. Jeg vil gøre det sagte på hendes præmisser, med støtte fra folk, som forstår barn i krise. Jeg har snakket med en organisation, som jobber med gateungdom. Jeg vil følge deres råd til punkt og prikke. Og arbejde dit? Den yngste kvinde blar gennem papirer. Du er CEO for Hauge-gruppen. Det kræver enorme mængder tid. Hvordan skal du balancere det med at være far? Jeg trækker mig midlertidigt fra daglig drift, sagde Henrik, og ordene kom lettere, end han havde troet. Jeg overlader det til nogen, jeg stoler på. Styret kan finde en midlertidig CEO. Iselin kommer først. Hun vil altid komme først fra nå af. Kvinderne så på hverandre. Udvekslet blik han ikke kunne tolke helt. Det var umuligt at vide, hvad de tænkte, hvilken dom de allerede havde faldt. Men da de rejste sig, var ansigtene deres noget mindre harde, noget mere menneskelige. Vi vil gøre en grundig vurdering. Det kommer til at tage tid, kanskje flere måneder. I mellemtiden kan du have overvåget kontakt med hende. Besøg på dagtid på offentlige steder. Henrik nikkede, følte noget løsne i brystet. Tak. Jeg kommer til at bevise, at jeg mener dette. Udenfor barnevernets kontor, i den kalde korridoren med fluorescerende lys som surret svagt, lad Henrik panden mod den kølige væggen. Han kendte, at noget sprak inde i ham, en gammel mur, han havde bygget gennem år med harde beslutninger og kalde kalkuleringer, en mur, som havde holdt følelser ude, men som nok af etter. For første gang i hele sin voksne karriere var han virkelig red for at mislykkes. Ikke i forretninger, der han altid havde kontrol, men i noget, som betydede så mye mere. Noget, som ikke kunne købes eller forhandles frem. Telefonen ringte. Rasmus. Henrik tog den ikke. I stedet kørte han til Grønland, til bygningen der Iselin og de andre boede. Hun var der siddende på trappen sammen med Jonas, og da hun så bilen hans stoppe, rejste hun sig sagte. Henrik steg ud.
og hun gik mod ham forsigtig, som om hun fortsat ikke helt stolte på, at han var ægte. Hvad sagde de? Spurgte hun. De sagde, at vi kan prøve. Men det kommer til at tage tid, flere måneder, kanskje mere. De må være sikre på, at det er trygt for dig. Iselin nikkede, ansigtet hendes afslørte lite. Jeg har tid. Henrik smilte for første gang på flere uger, et skørt smil, som ikke var vant til ansigtet hans. Det har jeg også, så mye tid, som du trænger. Jonas stod i baggrunden, vagtsom, men blikket hans var lidt mygere nå. Henrik snudede se mod ham. Du også. Jeg vil hjælpe dere alle. Jeg ved ikke helt, hvordan endnu, men jeg skal finde ud af det. Clara, lederen af gateorganisationen, som havde hjulpet Henrik Fine Iselin, blev en nøkkelfigur i de kommende månederne. Hun var en kvinde i 50'erne med øjne, som havde set alt, som forstod, hvordan barn, som havde levet uden sikkerhed, tænkte. Hun sat med Iselin i timesvis, snakkede om, hvad det ville betyde at have et hjem igen. Ikke som en gave, ikke som noget, man kunne miste hvilken dag som helst, men som en ret. Du fortjener det, sagde Clara en dag, mens de satte i organisationens lille kontor med tekopper mellem dem. Du fortjener at være tryg, Iselin. Du fortjener at sove i en seng og vågne uden at være red. Iselin så ned på hænderne sine, små og fulde af ar fra årene på gaten. Hvad med Jonas og Lisa og Marte og Petter? Clara nikkede. Vi jobber med det. Din far har lovet at støtte programmer, som kan hjælpe alle der. Men du må også lade dig selv blive hjulpet. Du kan ikke redde alle andre, hvis du drukner selv. Iselin pustede dybt. En lang, skælvende pust. Jeg er red, sagde hun til slut. Det er greit at være red, sagde Clara og lagde en hånd over hendes. Men frygt betyder ikke, at du må stå stille. Nogle gange må vi gå videre selv, når vi er redde. Det er det mod egentlig er. Diokene, som fulgte, var fyldt med forsigtige skridt. Henrik mødte Iselin 3 gange i ugen, altid på steder hun valgte. Parker, caféer, biblioteket. DNA-testen kom tilbage en grå torsdag morgen. Henrik satte alene på kontoret sit, da e-posten kom. Han stirrede på skærmen i lang tid, før han åbnede dokumentet. Et enkelt tal. 99% sandsynlighed for biologisk farskab. Han lukkede øjnene. Det bekræftede bare det, han allerede havde vidst i hjertet, men at se det på papir officielt og ugenkaldeligt, gjorde det virkelig på en måde, det ikke havde været før. Iselin var hans datter. Han havde en datter. Advokat Therese kom ind på kontoret, så på ansigtet hans og vidste umiddelbart. Positiv? Henrik nikkede. Dette ændrer alt juridisk, sagde hun og satte sag. Men det ændrer også alt offentligt. Rasmus har allerede begyndt at lægge information til pressen. Dokumenter om Anniken, forsøg på at så tvivl om hendes intentioner, om hvorfor hun blev gravid, om hun planlagde for at få tak i pengene dine. Henrik kendte en sinde stige kaldt og fokuseret, et sinde han sjældent lot sig selv føle. Hvordan fik han tak i det? Han havde tilgang til gamle firmaarkiver, dokumenter fra stiftelsen, som du oprettede for mange år siden. Han har brugt dem til at presse dig tilbage, til at få dig til at give op, Iselin. Men han undervurderede dig. Therese så på ham. Hvad vil du gøre? Henrik rejste se, gik til vinduet, så ud på byen, han havde hjulpet at bygge. Kald en styremøde i dag, nå. Mødet var iskaldt fra første sekund. Rasmus sat på sin faste plads ved det lange bordet, selvtryk, arrogant, med et smil, som fortalte, at han troede, han havde vundet. Henrik stod ved enden af bordet, hånden på ryggen af stolen, han ikke ville sætte se i. Rasmus har brudt konfidentialitet, sagde han rolig, men stemmen var gennem rummet som en dom. Han har lækket sensitiv, privat information for at presse mig. Det er et klart brud på vedtægtene til Hauge-gruppen. Rasmus lå en hardt lyd uden humor. Jeg beskytter selskabet. Du ødelagger det med dine følelser, med denne Jentas historie, som ikke angår os. Nej, sagde Henrik stille, og nu var det noget i stemmen hans, som fik alle til at læne sig frem. Du beskytter dig selv, din egen position, dine egne aktier, din egen fremtid. Men jeg beskytter det eneste, som virkelig betyder noget. Min familie, min datter. En af styremedlemmerne, en ældre kvinde ved navn Solvej, som havde været med siden starten af Hauge-gruppen, rejste se. Henrik har ret. Hvis Rasmus har brudt konfidentialitet, må han stå til ansvar. Vi kan ikke have ledere, som bruger privat information som våben. Rasmus rejste sig bråt, ansigtet rødt. Det gør en fejl. Uden mig vil dette selskabet.
Uden dig, sagde Henrik, og ordene var kaldet som is. Vil dette selskabet klare sig udmærket? Vi har klaret os før dig, og vi vil klare os efter dig. Afstemningen var rask. Rasmus blev fjernet fra styret. Aktierne hans frosset midlertidigt, mens de juridiske processerne gik sin gang. Han forlod rummet uden et ord, bare et blik fuldt af hat, som Henrik mødte uden at blinke. Retssagen for varig omsorg kom 6 måneder senere. Dommeren, en streng kvinde med gråt hår og øjne, som så gennem facader, lyttede til vidnemål fra Clara, fra Michael, fra lærere, som havde mødt Iselin i de første ukene på skolen. Henrik havde skrevet hende ind i. De snakkede om en jente, som slet med tillid, men som også viste utrolig styrke, som lærte raskt, som tørkede bort tårer og kom tilbage dagen efter. Iselin er et barn, som har overlevet mod alle odds, sagde Clara, og stemmen hendes var fast. Men hun fortjener mere end overlevelse. Hun fortjener et liv. Et ordentligt liv med sikkerhed og kærlighed. Henrik vidnede til slut. Han fortalte om fejlen sin, om Anniken, om årene han havde brugt på at bygge en formue, mens datteren hans levede på gaten og frøs og sultede. Jeg kan ikke ændre fortiden, sagde han, og stemmen brast næsten. Jeg kan ikke give Iselin tilbage de årene, jeg stjal fra hende. Men jeg kan ændre fremtiden. Jeg kan være der nå, jeg kan være faren, hun altid burde have haft. Dommeren så på ham længe, øjnene bak, brillerne umulige at læse. Herr Hauge, hvad gør dig kvalificeret til at være far til denne jenten nå, når du ikke var det før? Henrik pustede dybt, kroppen skjalv. Ingenting gør mig kvalificeret. Jeg har ingen erfaring. Jeg har ingen garantier. Men hun gør mig villig til at prøve. Hun gør mig villig til at ændre hele mit liv. Og det må være nok, det må få være nok. Iselin blev kaldt til dommeren for en privat samtale. Henrik ventede udenfor. Hjertet hamrede så hardt, at han troede, det skulle eksplodere. Clara sat ved siden af ham, en hånd på skulderen hans. Hun ved, hvad hun vil, sagde Clara stille. Du må stole på hende. Hvad, hvis hun ikke vil have mig? Henrik så på hende, øjnene fulde af rædsel. Der respekterer vi det, men jeg tror ikke, det er det, hun vil sige. Da Iselin kom ud efter 20 minutter, som føltes som timer, gik hun ret til Henrik og tog hånden hans. Fingrene hendes var små og varme. Jeg vil prøve, sagde hun stille. Jeg vil bo hos dig, men jeg vil fortsat se Jonas og de andre. Jeg vil ikke miste dem. Henrik knelte ned, så hende ret ind i øjnene. Du kommer aldrig til at miste dem, det lover jeg. Dommeren gav Henrik midlertidig omsorg med vilkår. Regelmæssige besøg fra barnevogn, terapeutisk støtte for Iselin og en fast kontakt med Jonas og de andre barne, for at sikre, at Iselin ikke følte sig isoleret fra det livet, hun havde kendt. Dette er ikke en slut, sagde dommeren, da hun leverede dommen. Dette er en begyndelse, og det er deres fælles ansvar at gøre den begyndelsen til noget værd. Jeg vil følge med. Vi alle vil følge med. Henrik nikkede, tårne rent frit nå, og han brød sig ikke om, hvem som så. Det lover jeg, høj, sagde han. På alt jeg ejer, på alt jeg er. Jeg lover. Slut. 60.000 ord.